Det er en gammel bondemand, så han har haft mejetærsker også nede over i hallen. De har selv bygget det hele i 80'erne. Der har været brændeovn her. Så er der elvarme, og jeg tror det må være en luft til vand, eller så er det luft til luft. Så energimærkningen er måske ikke så høj, men de har faktisk ikke haft de vilde udgifter. De har haft pillefyr her tidligere. En lille have her. Så er der bare marker derudaf. Der har vi også været ude at gå. Ligger der en lille skov, en meget lille skov. Så ligger der sådan nogle kampesten ude bagved til at afgrænse det. Jeg skal lige vise plads her. Forskellige frugttræer herude, æbler, pærer, forskellige ting og sager. De flyttede herfra for 8 år siden, har lejet lidt ud. De bor i, jeg tror det var Ringkøbing, og har et sommerhus i Marienlysters. Går lige over i den lille garage. Herude der blæser det, så. Og måtten. Ja, jeg tager lige hele turen her. Der er klart gjort rum her, der ikke er gjort så meget ud af. Der kunne man jo både lave vådrum, bryggers eller kontor. Så er der garage her, og der kan blive relativt højt til loftet også faktisk. Dobbelt garage. Og så den her mega store. En her tror jeg skal lægge kameraet ned.